I forbindelse med Aarhus Universitets arrangement på Folkemødet 2016 vil jeg stå for et arrangement, der hedder Mord på Folkemødet. Der vil jeg fortælle om mit forskningsprojekt, der hedder Drab i Danmark, hvor jeg kigger på drab i 25 år i Danmark, ser blandt andet på, hvordan drabskriminaliteten har udviklet sig. Og det vil jeg prøve at fortælle lidt om, hvad det er, det går ud på det projekt, og hvordan det er, jeg gør det. Og i den forbindelse, der vil jeg komme ind på forskellige ting omkring, hvad retsmedicin er for noget, hvad laver retsmediciner, hvad kan befolkningen bruge retsmedicin til, og hvad har vi af udfordringer.